Det, der er sket med vores strategi, det er, at vi faktisk har fået skrevet bæredygtigheden hele vejen rundt ind i vores strategi, hvilket den aldrig har været før. Vi har i mange år arbejdet med, at det skulle være synligt, sjovt, simpelt og symbolsk, det vi lavede for at aktivere vores deltagere, og også sådan, så at de kommer hjem og har en anden adfærd, kan man sige, får noget med sig for Roskilde Festival. Og som jeg lige snakkede med vores kommunikationschef om, vi er måske i højere grad begyndt at tilføje seriøst også. Altså, hvor vi har haft meget fokus på at understøtte og facilitere det, at man havde det afsindigt sjovt, når man var på Roskilde Festival. Så lige præcis i vores holdningsarbejde er vi nok i de senere år i vores strategiske fokus blevet mere indstillet på også at være seriøse. Og faktisk fundet ud af, at vores begivenhed godt kan rumme det. At det er ikke bare en lang endeløs drukfest at være på Roskilde Festival. De unge, som er deltagere hos os, de vil faktisk også gerne reelt deltage i noget. I gamle dage, det synes jeg siger rigtig meget om, hvordan vi har arbejdet med hele vores holdningsarbejde og det at flytte deltagere og frivillige. Der havde vi noget, der hed standpunktskampagner. Det var ligesom, det her mener Roskilde Festival om sådan og sådan. Hele vores tankegang er nu, hvor vi kalder vores holdningsarbejde for change, at vi via involvering og aktiv deltagelse vil flytte folk. Vi vil i langt højere grad gerne facilitere den platform, hvor man faktisk får indsamlet viden, test og så videre, få gjort sig de erfaringer, så man faktisk kan gå ud og lave en reel forskel. Vi er jo interessante, fordi at vi starter ligesom hvert år fra nul, og så bliver vi altså Danmarks fjerde største by. Og derfor er vi også det sted, hvor det er rigtig interessant at lave test, teste nye løsninger. Alt fra, hvordan er det, vi kan reducere vores energiforbrug? Hvad kunne man lave alternative boformer? Vi har, det er sådan en rigtig solstrålehistorie. Vi har haft et strategisk samarbejde med blandt andet Rockwool om at designe nye innovative boformer, som var nemme at kunne klappe sig op og i, som nu kommer til at fungere som boliger i flygtningelejre, fordi de er lavet i Rockwool. Det vil sige, at de er både isolerende i forhold til kul, men faktisk også i forhold til varme, og meget anvendelige til det. Alle sådan nogle test er vi en meget attraktiv platform for. Den midlertidige by som testlaboratorium. Når man har den størrelse, som vi har, så forpligter det os. Og det gør det altså på rigtig, rigtig mange niveauer. En ting er, at det kan forpligte helt ned i, hvad det er for nogle mængder af affald osv., som vi faktisk står for at producere. Men der er heller ingen tvivl om, at lige præcis det at være så store, som vi er, giver os også en særlig forpligtelse til at stille os selv til rådighed som den platform, jeg talte om. Så vi samarbejder rigtig meget med uddannelsesinstitutioner. Vi har haft et samarbejde med DTU de sidste 3 år, hvor vi altså selvfølgelig gerne vil have udviklet nogle innovative nye løsninger inden for bæredygtighedsområdet, men hvor vi i den grad også gerne vil give noget til de studerende, fordi vi er den testplatform, vi er.